Peruet tilgang af Daniel Acker, det må være en meget, meget, meget tilfreds sportsdirektør, jeg har foran mig lige nu. Det er klart, det er selvfølgelig højdepunktet for det mulige kunst, tænker man næsten. Det tænkte vi allerede med Kalenberg, og så kom det også med Elmander, men vi skal være helt ærlige og så sige, at det her det får lige et nyk mere, fordi han har de år yngre, ikke? Selve det her med at hente de rigtige spillere ind og sådan noget, hvad er det, der gør, at Daniel Acker, ud over en historik i Brøndby IF, sin erfaring er den rigtige spiller for jer at få hentet ind? Jeg vil sige, alt stemmer på den profil, han har, de egenskaber, de kvaliteter, han har som fodboldspiller. Det eneste, der ikke stemmer, det er, at det ikke burde være muligt, fordi han burde rende rundt i en europæisk topklub, og der er Brøndby jo ikke endnu. Men vi håber da meget på, at Daniel kan trække os den vej. Det her med ligesom at sende nogle signaler og sætte nogle standarder for et eller andet, så er du ikke lidt bange for, at Brøndby-fansene får nogle meget, meget høje forventninger til jeres transferarbejde fremover? Men omvendt, så må man også bare sige, at det her, det er jo noget, der ikke rigtig er nogen, der har troet på, så selvfølgelig får man nogle forventninger fremadrettet. Alle ved bare også godt, at det her, det har kunnet lade sig gøre, fordi det var Daniel, der ville det her. Og jeg håber selvfølgelig, at det kan gøre, at man ude omkring i Europa tænker, at Brøndby kunne være interessant. Men i bund og grund må vi jo bare ikke glemme, at det er jo Daniels kæmpe store Brøndby-hjert, der gør, at han kommer her. Og det skal vi bare glæde os over. Ja, for hvordan har I oplevet Daniel hele i den her dialog, det her med at kunne tiltrække ham til Brøndby IF og sælge projektet osv.? Der er selvfølgelig noget økonomisk, men han skal også ville det selv. Hvordan har I oplevet Daniel hele det her forløb? Ja, meget engageret, som ham, der hele tiden har presset på, og kom nu, og vi skal, og det er det, jeg vil. Og må sige, det har været en kæmpe, kæmpe fornøjelse at være i dialog med Daniel hele vejen her, fordi man har jo bare mærket en utrolig, helt ufattelig stor commitment i forhold til at blive en del af det her.